Peters første brev, kapittel 4, og vi skal lese bare et enkelt vers. Men mektig, et mektig budskap i dette verset. En appell til den som er frelst. En åpenbaring av mulighetene for den som er frelst. Og skulle det være noen i kveld som ikke er frelst, så la meg si at det skynd deg til det kors som vi har talt om her, opplev en herlig frelse, så vil resten av det som jeg skal tale om i kveld også være til deg. Ellers er du utenfor. For Guds store, herlige, underbare rikdom er skjenket til hans barn, som er Guds arvinger, som vi hørte, og Kristi medarvinger. Vi har fått så mye herlig, vi har fått alt som tjener til livet Guds frukt. Men det står her, ettersom enhver har fått en nådegave, 4:10, 1. Peter, så tjen hverandre med den som gode husholdere over Guds mangfoldige nåde. Tjen hverandre som husholdere over Guds mangfoldige nåde. Her ser vi først og fremst hvem vi er. Og så ser vi hva vi har. Og så ser vi hva vi skal gjøre med det vi har. Takk og lov. Det er så godt med Gud. Han ikke bare gir oss noe. Han ikke bare viser oss noe. Men han vil at det han gir oss og det han viser oss skal vi omsette og skal vi bruke. Så hans navn blir herliggjort. Mennesker får hjelp og vi blir glad. Takk og lov. Ære være Gud og Lammet, som gode husholder over Guds mangfoldige nåde. Vet, i dag så opplever jeg, når jeg reiser litt rundt forbi, at folk kommer, til og med noen iblant som ikke kjenner meg, og så sier de, det er jo forferdelig med den her nådeforsyndelsen, sier de. Og du vet, jeg tenker mitt stille sinn tilbake i tiden, før jeg virkelig opplevde Guds sanne nåde. Og så ser jeg da, og jeg siger, Gud, vær tak og lov, jeg vil ikke bytte det, jeg har fået for det, som jeg havde. Amen. Lad mig sige indledningsvis, jeg har set flere mennesker forvandlet ved Guds nåde, end jeg har set ved forkyndelsen alt muligt lov i forskellige versioner. Der er bare to retninger i Guds rige, det er lov eller nåde. Og det er så herligt, når det gælder nåden, og jeg håber, du virkelig får set det her i kveld, så du går hjem med den forestilling, nåde over nåde. Amen. Det er det udtryk, som står i første kapitel i Johannes evangelie. Nåde over nåde. Ved du, hvad det betyder? Det betyder nåde i stedet for den nåden, som var. Der var nåde i det gamle testamente, ellers var der ingen, som kunne blive frelst. Der hvor blod kom, der trådte nåden i funktion og hjalp mennesker. Synden blev dækket over. Gud kunne komme dem i møte. Gud kunne velsigne dem. Men nu har vi fået en nåde, som er over den nåden. Amen. Nåden i Kristus fylder fri. Og jeg håber at få sagt noget i kveld, som gør, at du virkelig forstår, at nåden er Guds ultimative løsning på problemerne. For nåden er det, som korset udtrykker. Amen. Nåden er det, som korset udtrykker, ikke noget andet. Det første, som hentede på korset, det var en mand, som blev frelst. Han er ikke fortjent at blive frelst. Han har ikke fortjent et eneste blik fra mesteren, end han mødte dette ord, i dag skal du være med mig i paradis. Amen. Lad mig sige lidt indledningsvis om Guds mangfoldige nåde. Du ved, det er ligesom, når du har sådan en liten folder. Du ser, den er foldet sammen flere gange, og du ser egentlig bare lidt grann af, hvad som er i den. Men i kveld så vil jeg gerne ligesom brede denne nådefolderen ud, så du ser Guds mangfoldige nåde. Og det er klart, jeg har ikke tid på nogle få minutter i et møte en søndag kveld til at gå i detaljer om alle disse ting, men hæng nu med, spænd sikkerhedsbælte, for nu er det klar for at take off. Der står i Efeserne 4, 2, 8, for af nåde er dere frelst. Amen. Så langt hænger du med. Af nåde er dere frelst ved tro. Det skyldes ikke gerninger.
så noen skal kunne rose seg. Det er en gave fra Gud. Amen. Den frelsende nåde, den har jeg ikke møtt noen kristne som har protestert over. Og det tror jeg heller ikke noen kommer til å gjøre i kveld. Og jeg håper du henger med hele veien, for det her, det er herlig. At nåde er dere frelst ved tro. Og så stopper vi opp et øyeblikk. Hvis jeg skulle spørre deg, hvor lenge siden er det du tok imot frelsen, så skulle noen her si 40 år, 50 år, 10 år, 5 år. Jeg vet ikke hvor lenge siden du tog imot frelsen. Men hva er det som holder deg oppe i dag? Er det det du har tatt deg sammen, og du har prestert noe veldig siden du ble frelst? Hva er det som har bevart deg? Hva er det som har holdt deg oppe? Det er akkurat den samme nåden som gjorde at du ble frelst. Amen. Du vet, Amazing Grace, en herlig sang. Så synger John Newton, er det vist som har skrevet den. Han skriver om nåden frelste meg, og det var nåden som har bragt meg inn til dags dato, og det er nåden som kommer til å føre meg hjem. Amen. Den samme nåde, Gud har ikke to former for nåde, men han har en variasjon i nåden. Amen. Guds mangfoldige nåde, et entall med et bredt, variert perspektiv. Frelsende nåde, takk og lov og pris. Og bevarende nåde. Det står i Apostlenes gjerninger 7:32. Paulus, han står i Milet i Tyrkia, som det heter nå. Lille Asien, som det heter før. Han står der og skal ta avsked med eldste brødrene fra Efesus. Han ved det sidste gang, de kommer til at møde hverandre på denne siden af perleporten. Og han har et stærkt budskab til dem. Han fortæller om de ting, som vil komme over menigheden, efter han er rejst. Og så siger han noget, som vi skal læse og tage det med helt ordret her, for det her er veldig vigtigt. Han taler om, hvad skal bevare menigheden efter Paulus er borte? Hvad skal bevare menigheden, så det er rede, når Jesus kommer? Hvad skal holde tak i menigheden, så det bliver på det rigtige spor? Og det er jo klart, det må være utrolig vigtigt at se, hvad er det Paulus, han siger i Apostlenes Gerninger, kapitel 20. Kapitel 20 og vers 32. Han siger sådan her, og nu overgiver jeg dere til Gud, og hans nådes ord. Hans nådes ord. Han som er mægtig til at opbygge dere og give dere arv sammen med alle dem, som er blevet helliget. Amen. Tak og lov og pris. Altså, Paulus kommer ind og siger her, det som har frelst dere, er også det, som skal bevare dere. Amen. Gud har ikke flere løsninger. Korset er Guds universal løsning. Her findes alt, hvad som tjener til liv og Guds frygt. Og korsets udtryksform er nåde, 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 nåde. Og jeg er så taknemmelig for, at jeg står her i kveld. Og jeg ved, mennesker er blevet forvandlet til et sejrende liv i Kristus ved at se det og høre ordet om korset og nåden kveld efter kveld, uge efter uge, måned efter måned. Folk bliver forvandlet. Jeg fik en samtale her for nogle dage tilbage af en ung jente, som ringte. Jeg havde ikke set hende på en lang tid. Og så ringte hun og sagde, du ved ikke, hvad det betød for mig det her. Og veninden hendes, hun sagde, vores liv blev forvandlet. Amen. Halleluja. Tak og lov. Og det var ikke min fortjeneste, men jeg fik lov til at nå det og få lov til at indpute ordet om korset, nåden i Kristus. Herlig frelse, trygheden i ham, og så videre. Og fra at være mennesker, som sprang frem og tilbage i hvert ånd, hvert møde for at få forbøn, i håb om, at de kunne få hjælp den vejen til at leve i sejr, så satte de, og så trodde de det, som blev forsynet, og så oplevede de det. Det fungerer. Amen. Det fungerer. Og jeg må sige en ting. Det vi ønsker, det er jo, at folk skal opleve at blive helliggjort. Frelste skal blive helliggjort.
Og jeg skal hilse og si, som det står, Paulus han sier veldig sterkt i 1. Korinther kapitel 15, og vers 56 eller 57, der står det, syndens kraft er loven. Syndens kraft er loven. Wow. Men så står det noe annet. 2. Timoteus 2, 1. Og når du, mitt barn, blir svak i nåden. Står det det? Bli sterk i nåden i Kristus. Den danske Bibelen sier, hent kraft fra nåden i Kristus. Halleluja! Så du vet, når folk liksom sier, det blir for mye nåde, så sier jeg, ok, da blir det for mye styrke. Da blir det for mye helliggjørelse. For det, jeg skal komme videre her. Paulus, han taler altså om frelsende nåde, bevarende nåde. Nummer tre. Det var det her, bli sterk ved nåden i Kristus. Det vil si, nåden er ikke bare en nødutgang. Vi har et tegn på veggen over der, hvis det er noe som går galt, så spring den veien, eller den veien. Men nåden er mye mer enn en nødutgang, når tingene går galt. Nåden er en kraft til å leve i seier. Og hvis ikke jeg hadde sett det her fungere, så skulle jeg aldri våge å stille mig op og sige det så bombastisk. Nåden er Guds vei til å leve i seier over synd. Amen. Takk og lovpris. Halleluja. Amen. Ja, en ting er jeg sikker på, Gud han er enig. Takk og lovpris. Amen. Guds vei, Gud har bare en løsning. Bare en. Han er ikke flere, han er ikke mange. Og så står det her i Titus 2:12. Og det er det så mange godt, som liker å citere, men som ofte glemmer det, at hva det egentlig er som står. Det står at, vi tar det helt ordet, Titus kapitel 2 og vers 10. Titus 2:10. For Guds nåde, og vi tar fra vers 11 og 12. For Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Den optog os til at fornægte ugudelighed og de værstlige lyster, til at leve sædlig og retfærdig og Guds frygte i den verden, som nå er. Guds nåde. Amen. Hvordan fungerer det her? For det er meget vigtigt at vide, hvordan fungerer det med nåden, fordi folk er skræmt. Og tror ligesom, hvis vi forsynder mye nåde, så bliver der vældig mye løsagtighed. Jeg må sige, jeg har set det modsatte. Og min kone er her, hun ellers har ikke vugt at se det, for hun kunne stille sig op og sige, det stemmer ikke det her. Men det stemmer. Ja, vi har set det i familien. Vi har set det i menigheden. Vi har set det i folk, som vi har fået lov til at betjene rundt forbi i forskellige land. Guds nåde har forvandlet dem fra at være skrøbelige, svake mennesker, som led nederlag, til at blive mennesker, som rejste sig op i åndens kraft og skønte, hvad de har i Kristus. Guds nåde optog os. Hvordan foregår det? For det er nåden, som gør det. Amen. Den gør det på den måde, at vi skal have Kristus malt for vores øjne som korsfæstet. Det var det, Paulus gjorde. Han malte Kristus for øjnene på menighederne som korsfæstet. Og det, som skete, det var, at når de så, hvad Jesus havde gjort for dem, så blev de så forelsket i Jesus, og de sagde, vi vil gøre hvad som helst for at leve for ham. Amen. For den du elsker, vil du ikke såre. Er det ikke sådan, det er? Eller så elsker man ikke. Den du elsker, ønsker du for all del ikke at såre. Du ønsker at gøre det sådan, at vedkommende bliver klar, bliver fornøjet, får glæde af dig. Du ønsker at gøre det, som tilfredsstiller dem, og gør dem taknemmelige over at kende dig. Og jeg skal sige dig en ting. Den bedste måde at få helliggørelse frem i folk, det er at gøre den forelsket af Jesus. Amen. Tak og lov. Halleluja. Og jeg ved ikke nogen bedre måde, end at jeg folk forelsker Jesus, end at prække korset. Hvad han har gjort for mig. Da han døde for mig, som var uværdig, syndig, fortabt,
håpløst motstander av evangeliet, ikke ville ha noe med Gud å gjøre. Han elsket meg, han dro meg inn til seg, han forfylte meg inntil han fikk tak i meg. Hvilken nåde, halleluja! Og derfor, som jeg sier med Paulus, at det Kristi kjærlighet tvinger meg. Forstår du? Det er på den måten Gud opptok oss. Det er Kristi kjærlighet som tvinger oss. Amen. Og når Kristi kjærlighet tvinger oss, så kommer din lydighet mot ham innefra. Er du med? Gud ønsker ikke en lydighet som bare er presset ned over deg utenifra. Gud vil ha en lydighet som kommer fra hjertet. Gud er ikke interessert i noe av det som vi forsøker å stable på bein, eller anstrenge oss, eller virkelig få det til i egen kraft. Gud vil ha noe som kommer innenfra, fordi vi elsker ham som elsket oss først. Amen. Halleluja, henger det med? Amen. Går det for fort? Er det for høyt? Du forstår, det her, det er livet. Det her er livet. Og der er alt for mange kristne som sliter, fordi de er blitt præsenteret for loven om og om igjen, og jeg har været der. Jeg vidste, hvilke knapper jeg skulle trykke på for at få folk frem til forbøn. Rigtig gjør dem usikre i frelsen. Men jeg har sagt til Gud, Gud, jeg vil gøre noget andet. Jeg vil gøre folk trygge på frelsen. Amen. Ærlige og oprigtige kristne mennesker, de fortjener ikke at blive gjort usikre på det, som Gud har gjort i deres liv. Synderen, han skal gøre os usikre. For alt det. Men den, som er frelst og født på ny og elsker Jesus, det er vores opgave at formidle Guds nåde til dem. Amen. Halleluja. Paulus, han siger, og nu har jeg allerede haft fire ting ved nåden. Frelse, bevaret, styrke, optugtelse. Så kommer næste. Paulus siger i 1. Korinther 15:10. At jeg har arbejdet mere end alle de andre. Jeg, Paulus. Nej, dog ikke jeg, men Guds nåde, som har været med mig. Amen. Skjønner du det? Nåden er så stærk, den får dig til at jobbe ekstra. Hvorfor? Fordi den giver dig nogle kræfter, du ikke har selv. Problemet med mange kristne, de har mere end nok med at holde sig i live. De har mere nok med at holde sig hovedet åben vandet. De holder på at gå ned, og så går de lidt ned, og så kommer de op. Jeg må illustrere lidt her. Mange kristne lever sådan. Når man lever under overfladen, så kommer man op en gang imellem i et møde, og så, det var godt, så kommer man ned igen, og så går til næste møde, eller næste kampagne, og så kommer man op og trækker lidt luft igen. Men jeg skal hilse sige, der er et liv i Kristus, som gør, at du får et overskud til at tjene ham. Amen. Tak og lov. Jeg har aldrig haft så mye overskud som i dag. Jeg har jobbet, jeg har fyldt op hele livet, og haft menighedsarbejde, haft radioarbejde, haft mission, rejst rundt, har brugt mye af tiden. Jeg angrer det ikke. Absolut ikke. Det var herligt. Brugt mere tid på at tjene Gud, men jeg har aldrig oplevet sådan overskud til at tjene Gud som i dag. Hvorfor? Fordi jeg har set noget, som jeg ikke så før. Jeg har set nådens herlige rigdom og kraft og styrke. Det er ikke jeg, som bærer budskabet. Det er budskabet, som bærer mig. Amen. Derfor er det har aldrig været så godt at tjene Herren. Det har aldrig været så godt at forsyne evangeliet, som det er nu. For jeg har aldrig set så mange mennesker blive forvandlet som nu. Uden at jeg gjorde andet end at være en kanal. Og se det Gud ville have sagt. Halleluja. Men tænk for nåde og få lov at være med og tjene Gud. Så hvis du er her i kveld, og du virkelig oplever det, at du har mødt vækken, du er brændt ud, du orker ikke mere, du har slidt så mye, du har stået på noget vældig, og du vil tjene Gud, men du har ikke flere kræfter, så lad mig invitere dig til nådens sammenkomst ved korset, og opleve, at du kan slappe af for alle dine egne gerninger og tjene ham. Vi hviler fra vores gerninger, og så kan vi gøre hans gerninger. Det er det, som er hemmeligheden. Der er alt for mange kristne, alt for mange prædikanter, alt for mange troende mennesker, som har gjort en hel masse gerninger, Gud aldrig har bedt dem om at gøre.
Men når du gjør det som han har bedt deg om å gjøre, så får du kraften til å gjøre det. Så får du inspirasjonen til å gjøre det. Så får du overskudd til å tjene Gud. Og være til større hjelp for dine medmennesker. Kristenheten i dag har ikke bruk for predikanter som er utbrent og utslitt. De behøver noen som har frisk mod, inspirasjon. Halleluja. Opplever himmelen er nær og underfull. Er åpen over det vi holder på med. Takk og lov. Det var fem. Vi skal ha en til. Men jeg må slutte før eller siden med denne mangfoldighet i Norden for liksom å komme inn på hva skal vi gjøre? Som en kvinne, hun kom i et møte et annet sted i Norge for noen år siden, sa, hvor jeg prekte om Norden. Han hadde gjort alt. Ja, men vi måtte gjøre noe, sa han. Jeg sa, ja, bare, du skal få lov å gjøre noe, men ikke for å bli. Men fordi du er. Ikke for å tilfredsstille Gud, men fordi han er tilfredsstilt. Ikke for at Gud skal synes bedre om deg, men fordi han elsker deg så høyt, du har ingen anelse om det. Så vi tjener ikke Gud, og vi gjør ikke noe for Gud, for at han skal bli mer fornøyd med oss. Han er kjempefornøyd. Amen. Så hvis du er kommet her på møte i kveld, og du opplever det, Gud er ikke fornøyd med meg. Ja, jeg gir ikke nok, jeg ber ikke nok, jeg leser ikke nok, jeg evangeliserer ikke nok. Gud kan umulig være fornøyd med meg. Og du vet, med den innstilling, så får du aldri gjort det du gjerne vil. For da må du ta det sammen til det hele. Alle disse ting er gode hver for seg. Men problemet er, hvis jeg skal præstere noe for at behage Gud, så har jeg fuldstændig misforstået alt. Gud er fornøjt. Hvornår blev han fornøjt for 2000 år siden? Da der var en mand, som råbte fra det midterste kors, det er fuldbragt. Det er fuldbragt. Det er fuldbragt. Der blev Gud fornøjet, halleluja. Og hver eneste en, som tager imod dette fuldbragte værk, er Gud fornøjet med. Og når du ved, Gud er fornøjet med dig, så får du så mange kræfter, så du springer, som du aldrig har gjort før. Evangeliets ærme. Amen. Gud ønsker ikke, at det skal være udslidt, udpumpet og færdig og udbrændt og mødt væk. Gud vil, at du skal være i fin form og tjene ham. Amen. Vi må have den sjette her. I 2. Korinther 8:4. Vi må have det her med. Jeg tager lidt skrift det her. Jeg regner med, at du tåler det. Så siger Paulus som her, når han skriver til menigheden i Korinth. Han skriver om en anden menighed i Makedonia. Og så siger han her. De bar indtrængende. Nu skal vi næsten have et kollekt igen her. De bar indtrængende om den nåden at være med i fællesskab i tjenesten for de hellige. Det var at give. Amen, det er nåde at give. Og jeg synes ikke, jeg kunne bruge pengene mine på noget andet. Det er nåde at give. Jamen, jeg skulle jo have købt det og det. Det er nåde at give. Nå, det var lidt stille. Men jeg regner med det samme i hjertet. Det er nåde at give. Du ved, når vi har været ude på missionsfeltet og set, hvad de midlerne, som vi har samlet ind her, hvad de kan gøre, når de kommer ud der, så må man sige, det er nåde at give. Amen. At give er nåde, fordi du har fået noget for... Du har fået noget. Vi er ikke født i det her land, fordi, og i Skandinavien, fordi vi har fortjent det. Vi er født her, og Gud har begyndstiget os med rigdommer, som store del af verden ikke er i nærheden af, men nåde over nåde, vi kan give af vores rigdom, og velsigne andre, og være med til at sprede evangeliet. Nåde. Amen. Nu tror jeg, vi lukker folderen sammen igen, for den mangfoldige nåden. Men du har forhåbentlig set lidt ind i, hvad nåden er. Den er ikke bare en retningskrans, eller en sikkerhedsudgang, eller et sikkerhedsnet, når alt går galt. Nåden er det værende element i enhver kristens liv og tjeneste. Amen. Første del. Husholdere står så her. Husholdere.
over Guds mangfoldige nåde. Du vet, en husholder, det er jo en som ikke har noe selv, men som formidler det som hans mester og herre eier og har. Og han er blitt betrodd en rikedom, og han er blitt betrodd å ta vare på den i mesterens interesse. Og når vi som forkynner evangeliet, vi er blitt husholder, og alle kristne er blitt husholder over Guds mangfoldige nåde, så velger vi altså ikke selv hva vi vil administrere, eller hvordan vi vil administrere. Hvis jeg ikke administrerer nåden, men i stedet for loven, så har jeg falt ut av det som Gud hadde tenkt med mitt liv som kristen. Det er jo veldig dramatisk egentlig. Husholdere over Guds mangfoldige nåde. Amen. Husholdere. Amen. Husholdere. Altså, vi bestemmer ikke selv. Vi har fått noe rett i fange fra mesteren, fra vår herre selv. Han har sagt, det her er mitt, det gir jeg til deg. Ta vare på det. Del ut. Vær generøs. Vær rundhånder. Gjør med det her, som du føler er i min interesse. Og du vet, når jeg liksom ser det her i det her lyset, at jeg er ikke ute i min egen business og min egen interesse. Jeg skal varetage hans interesser. Så kommer der en hellig ærefrygt over mitt liv og min tjeneste. Jeg må være sikker på, at det jeg siger, det jeg forsynder, det er noget, som han kan stå inde for, og det er noget, som er med til at varetage hans interesser. Og hvad er mere interessant for Gud, end at folk bliver frelst, og de som er frelst, de bliver bevaret. Sandt? Vores første og fremmeste opgave, det er at få mennesker frelst, og det som er frelst, får de bevaret og udviklet til at være kristne mennesker, som bedre og bedre kan tjene Gud, alt eftersom de forstår nådens funktion i sine liv. Der står, at vi skal vokse i nåde og kjennskap. Amen. Så den nåden, vi er i, er altså ikke bare en nåde, som vi har passeret forbi, den dag vi blev frelst, vi skal vokse i den. Og jeg skal hilse og sige, uanset hvor høj du bliver åndeligt set, så vokser du ikke ud af nåden. Der er plads til at vokse i nåden. Amen. Og du vokser i samme grad, som du får kendskab til Jesus, så vokser du i nåden, for de to ting følges af. Vi læste her om nådegave. Vi har fået en nådegave. Der står egentlig, det er en guddommelig tilgift. Det er en ekstra betaling, vi har fået. Det er udfrielse fra fare og lyster i det her, ord, i grundteksten. Det er en mirakuløs gave. Amen. Det er ikke lite, du har fået tak på, ven. Det er ikke lite, som Gud har lagt ned i dit hjerte, i dit liv. Det er noget vældigt, det er noget stort. Han har givet dig noget, og nu vil han, du skal tjene med det som en husholder. Altså ikke som det er dit, men at i bevidsten om det er hans interesse, du varetager. Og så synes jeg, det er så fint med det her ordet mangfoldig, som står her. Det er varieret i karakter. Og det er varieret i farge. Amen. Gud er ikke sådan en masse grå zoner og skæbne ting. Det med Gud og jeg, det er festligt. Amen. Ikke festligt på en værtslig og menneskelig måde. Det er festligt på en åndelig måde. Vi glæder os, vi fryder os i ham. Der er en variation af farger i den åndelige verden. Der er en variation af farger. Se ud i naturen. Variation af farger. Ham, som har skabt denne natur, han har også givet os nåden i Kristus. Den er varieret. Men den har tjener en overordnet formål at føre mennesker til himlen. Og mens de er her, at gøre dem til en velsignelse. Amen. Og så står der om nåden. Nu skal du høre godt efter. Jeg er ikke sikker, at du har hørt det her før. Hvad nåde egentlig betyder, det betyder den guddommelige indflydelse på hjertet. Det var lidt der en karakteristik. Vi har hørt så mange forklaringer og uddybninger på, hvad nåden er.
Men utover alt det her ufortjent godhet og så videre, så er det den guddommelige innflytelse på hjertet, det vil si altså nåden er med til å forvandle våre hjerter, den har en innflytelse på oss som gjør oss til annerledes mennesker. Og jeg skal hilse og si, det kan loven aldri noen gang avstedkomme. Loven gjør deg ikke myk her inne. Loven gjør deg stolt hvis du får det til. Og så gjør deg bitter hvis du ikke får det til. Men nåden, det er en guddommelig innflytelse på hjertet, så du blir mild, du blir god hjerte, du får medfølelse, du elsker uten at du blir elsket igjen, du velsigner selv om du blir forfulgt, du bærer for dem som hater deg. Det er en guddommelig innflytelse på hjertet som skaper en karakter som gjør deg mer og mer lik Jesus som dagen i går. Halleluja. Det som har slått meg inn i mellom når jeg har møtt mennesker som, la meg tale fritt ut her, vi er blant venner, som har vært redd for det med nåden. Det forteller jo egentlig mer om dem, enn det gjør om dem, de er redd for, at jeg skal misbruke dem. Det inntrykk, når jeg læser Guds ord, og den forståelse, som Paulus skriver i 1. Korinther 13, kjærligheten, den tror alt, håper alt, udholder alt. Det betyr ikke, at den tror løgn. Men det betyr, at kjærligheden er imødekommende. Kjærligheden er ikke mistænksom. Kjærligheden tror det bedste om folk. Men det er klart, når folk ligesom bliver mistænksom for, at det bliver for mye nåde, og så misbruger folk det, jamen hvad er det for en tanke om dine medmennesker? Jeg orker ikke at diskutere med den type mennesker, men jeg tænker, hvad er det for en tanke at have om dine medmennesker, at de tænker at misbruge Guds godhed til at leve, som de har lyst? Jeg vil hellere mistænke det for, at de vil elske Jesus og tjene ham, når de hører, hvor god han er. Amen. Tak og lov. Jeg ved ikke, om der kan hende, der er sikkert nogen, som misbruger Guds nåde, men jeg har mødt massevis af den modsatte. Jeg har mødt flest af dem, som elsker Jesus, vil tjene ham, vil ønske at følge ham, leve helhjertet, være hellig i sit liv, sin færd, sin tale, sin tanke. De fik det bare ikke til, fordi de bygget på egne ressourcer, som aldrig holder. Men nåden, den bygger på hans ressourcer, og det holder. Amen. Loven tager udgangspunkt i enhver form for lov, tager udgangspunkt i, at du kan få det til. Og jeg må sige, jeg får det ikke til. Nej, jeg er så desperat, afhængig af Guds store grænseløse nåde, for jeg får det ikke til. Jeg har prøvet at leve for Jesus. Jeg har prøvet at tjene ham. Jeg har prøvet at gjort det bedste, jeg kunne, bare for at nå til den erkendelse. Du fejler, du brister, du får det ikke til, Allan Hansen. Det går aldrig med dig. Giv op. Men så kommer nåden. Halleluja. Jeg har sagt det sådan her flere pladser, jeg skal sige det her i kveld også, når jeg er inde på det med nåden, så du får bære over med mig, jeg tager et par minutter ekstra. I den gamle pagt, så lå niveauet her, for at bruge et udtryk, for at bruge en standard, skal vi se en meter over gulvet. Det er bare et billede, jeg bruger her. Standarden for helliggørelse, for Guds krav, lå cirka en meter over gulvet. Problemet var bare det, alle var så lammet, alle var så paralyseret, der var ingen, som klarede at hoppe over, og loven gav dem ingen kraft. Hver gang de prøvede at hoppe, så drog loven dem tilbage. Jamen, hvor står det? Syndens kraft er loven. Og syndens kraft, den drar ned. Har du oplevet, syndens kraft har løftet dig op? Er nogen her, som oplevede det? For så må vi til at forsynde mere af den slags. Nej, syndens kraft drages ned, og nu står der, syndens kraft er loven. Så hver gang der kommer en lov ind, så drat mig ned. Når jeg står og skal til at svinge mig over barrieren, så bliver jeg drat ned. Jamen jeg vil, jeg kan ikke. Jamen jeg ønsker, jeg formår ikke. Så kommer den nye pagt i Jesu blod. Og så skulle man tænke ud fra, at nogen de har ligesom den filosofi, at så er Gud sænket standarden. Nej, han har hævet den til mere end dobbelt. Wow. Hvad gør jeg nu? Ja, du kan ikke gøre nu. Du har ingen chance.
Ja, men en Gud kommer, så hever han barrieren. Ønsker jeg, hvis noen skulle sitte ned en tanke, at vi forsynder nåden som en let vei til å leve som man har lyst, så hør her. Gud har hevet barrieren i den nye pakt, så den er så høy, så ingen mennesker klarer å hoppe over. Men nå er det gode nyheten, herlige nyheten. Du har fått et springbrett. Amen. Har du prøvd det i skolen? Når man skal springe over et land, så hadde vi en, så løp vi opp, og så hoppet vi opp, og der, så sprang vi højere end vi kunne. Amen. Og nu skal jeg sige, det er bare et svagt bilde på, hvad nåden kan. For der, hvor loven drar dig ned, der løfter nåden dig over. Halleluja. Amen. Det er derfor, at nåden er Guds helliggørelsesmiddel nummer ét, og det eneste. For det virker på grundlag af Jesu blod. Amen. Hvis du tror på blodet, hvis du vandrer i lyset, jeg har sagt det om igen, vandrer i lyset, vær ydmyk, så skal Gud føre dig igennem, trods alt, hvad du møter. For hvis du vandrer i lyset, så virker blodet kontinuerligt. Hvis du er ydmyk, så virker nåden kontinuerligt. Amen. Jeg synes ikke, du er klar at holde dig i ro. Halleluja. Oh, jeg længte efter at komme til India igen. Amen. Jeg ved jo, det er samme i Danmark, vi er nordboer, vi er ikke så emotionelle, vanligvis. Men når du ser ind i Nordens herlige, store, mægtige ocean, som jeg bare har smagt en dråbe af, så bliver jeg begejstret for Jesus. Amen, halleluja. Og nu kan vi tage en halv time og bare prise ham, for det har han fortjent. Denne herlige, underbar, mægtige frelser, han har fortjent vores hyldest. Jeg skal sige dig en ting, når jeg præger nåden, når jeg ser nåden, så får jeg lyst til mest at leve hellig og rent og gudfrygtig. Jeg får lyst til at leve for ham, for at han skal få ære gennem mig. Vi er kaldt venner til at formidle nåde. Og det er loven ikke klar, fordi den dras ned, at det kan nåden hjælpe os med, for i nåden er der en kraft til at leve i sejr. Det er derfor, står nåden optugter. Og jeg har mødt mange, som har nævnt det skrift der, så har de med en gang dræt loven ind. Der falder det til jorden. Hvis du siger, at nåden optugter, så dræt du loven ind, og regler og bestemmelser ind med en gang, for at det skal hjælpe, så kan nåden ikke virke. For det er nåde plus ingenting. Det er sandt. Hvis jeg tager loven med ind i billedet, hvilken lov som helst, så sker der det, at nåden ikke kan gøre det, som den vil, for den hellige ånd virker ydelukkende på baggrund af det, Jesus gjorde på korset, og inden for rammerne er det fuldbragte værk, og hvis jeg bevæger mig uden for det, så får jeg slidt og masse for at få det til. Den hellige ånd kan ikke hjælpe mig, men holder jeg mig inden for rammerne af det fuldbragte værk, og siger, Jesus, du ved, jeg er skrøbelig, svag, udyggelig i mig selv, men jeg regner med dig under alle forhold. Du er min hjælper. Amen. Du er min styrke, du er min kraft, Herre. Det, som jeg ikke kan, det kan du i mig. Herre Jesus. Halleluja. Oh, glory. Tak og lov. Amen. Husholdere, venner, vi som sidder her i kveld, vi har fået noget, som er langt større, mægtigere, herligere, end vi nogen gang kan forestille os. Forstår du det? Du har fået betrudt Guds mangfoldige nåde. Hvad skal vi gøre med den? Har vi holdt den for os selv? Åh, oh, Gud er god med mig. Tak og lov og pris. Og så hendes søster, der hun fornærmer mig forleden. Jeg kommer aldrig til at tilgive det. Men Gud, du er nåde imod mig. Forstår vi? Jeg husholder. Over Guds nåde, vi skal bruge det, vi skal være rundhåndet. Lad mig tage dig med til en enkel beretning, som jeg skal tage med i korthed i Lukas evangelie, om den uærlige gudsforvalteren. For husholder og forvalter er akkurat det samme. Håber du hænger med nogle få minutter endda. Denne mand, denne husholderen, denne forvalteren, han havde fået en mægtig rigdom betrudt og forvalte, mens hans herre var bortrejst. Så sker der det, at hans herre får at vide, at han sløser bort hans ejendom. Han bruger den på sig selv, han bruger den ufornuftigt, han bruger den helt modsat det, som var tanken. Så kommer hans herre tilbage og siger, du skal gøre regnskab for det her, for du er afskedet. Jeg kan ikke have dig i min tjeneste længere.
Ja, det er klar til å gjøre regnskap. Og når han ser at tiden for avslutningen av tjenesten, den nærmer seg, så våkner han opp. Og så gjør han noe hvor motivet er feil, men handlingen er guddommelig. Fordi han sier, jeg ønsker at folk skal ta imot meg når jeg kommer. Jeg vil avskjede her, for jeg klarer ikke å grave og tikke, det skammer jeg meg ved. Så jeg er nødt for å ha noen jeg kan gå til, jeg kan besøke, som kan hjelpe meg når jeg ikke lenger har denne jobben. Og så sier han, så kaller han hans herres skyldnere til seg. Og sier, hvor mye skylder du? Og en sier, ja, jeg skylder 100. Sett deg ned og skriv 50. Og en han kommer og sier, hvor mye skylder du? Jeg skylder 100. Sett deg ned og skriv 80. Og så er det rare her, så står der Herren roser. Der står faktisk Herren applauderer. Det er konteksten. Denne uærlige gudsforvalteren. For pludselig hadde han skjønt, hvad det drejede sig om. At Herren ville hellere have, at han delte ud af nåden, end han brugte det på sig selv. Skjønner du? Hans herre havde ikke noget imod, han var nådig. Han nedskrev gjælder. Og nu er det så herligt, vi præsenterer ikke mennesker, for du kan få halveret gjælden. Vi præsenterer mennesker, for du kan få udslette gjælder. Amen. Tænk et budskab, vi har. Tænk at gå ud til verden og se den syndeskyld, som holder på at føre dig i forderve. Den har Jesus betalt på Golgata, og hvis du vil tage imod ham, så kan gjælder blive slettet. Amen. Formidler husholder over Guds mangfoldige nåde. Denne manden våknede op. Han forstod tiden er kort. Og så våknede han op. Og så tænkte han, hvad gør jeg nu? Motivet var selvisk, som jeg sagde. Men handlingen var guddommelig. Derfor applauderede mesteren. Det var vist gjort. Og det mesteren ser efter i dag, venner, det er nogen, som vil være husholder over Guds mangfoldige nåde, som vil dele ud af tilgivelse. Dem, som har gjort dig noget, tilgiv dem. Amen. Tilgiv dem. Hvis du har noget imod nogen, få det ud af verden, og så se, hvor meget Gud har tilgivet dig. Når jeg ser, hvad Gud har tilgivet mig, så har jeg ikke noget at lade andre høre af, som har gjort stygte ting imod mig, for jeg har været mye værre over for mesteren, over for andre mennesker. Og jeg siger, tak Gud, fordi du hjælper mig at tilgive og bære over med dem, som har gjort mig stygt og gjort mig vondt, for jeg ønsker ikke at begrænse den tjeneste med at husholde din nåde. Gud har kaldt os, venner, til at formidle nådens evangelium. Der er nogen, som går ud på gaden, og så præsenterer de folk for de 10 byder. Og jeg skal ikke klandre dem, fordi de gør det en god mening. Men det er ikke det, Gud har bedt os om at gøre. Han har bedt os om at gå ud og fortælle, at gælden er betalt. Amen. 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 Halleluja. At den synd, som truer med at føre dig i fordærv, den har Jesus betalt for, uanset, mine venner, om folk de klarer, det klarer de ikke alligevel. Men hvis de klarer at overholde de 10 byd, så bliver det ikke frelst mere end han, som har gjort det mest stykke i denne verden. For det er bare Jesus, som frelser. Det er bare blodet, som renser. Det er ingen gode gerninger, som fører til himlen. Gud har givet os en opgave at formidle hans nådes evangelium, som kan frelse og løse og drage mennesker op. Jeg takker Gud for alle dem, som går ud og forsyner evangeliet. Takker Gud for alle dem, som præsenterer Jesus på en eller anden måde. Men når Paulus, han taler her til menigheden, så siger han, dere er blevet husholder over Guds mangfoldige nåde. Så tjen hver andre, venner. Tjen hver andre. Ikke kræver hver andre. Men tjen hver andre. Tjen hver andre. Amen. Jeg tror, Gud kan give os mye mere åndelig vækst, kvalitativ vækst, kvantitativ vækst i vores menigheder, hvis Guds nåde bliver mere dominerende i vores tanke, i vores sind, i vores væsen, i vores forkyndelse. Halleluja. Husholdere over Guds mangfoldige nåde.